Hvad nu hvis dit CRM kunne sætte sig selv op, køre sig selv og white-label sig selv til dine agenturklienter? Mens du fokuserer på det, der faktisk tjener dig penge. Du driver en virksomhed, lille, voksende eller hurtigt voksende. Men her er sandheden. Du har et CRM, som du sjældent rører ved. Du bruger ikke engang 10% af det, fordi du ikke har tid eller viden til at sætte det op ordentligt. Eller du overvejer at få en, men du er bange for at smide penge ud af vinduet på endnu et værktøj, du aldrig vil få fuldt udnyttet. Eller værre, du hælder alt ind i dit nuværende CRM, tid, energi, budget og får slet ingen tilbagebetaling på investeringen. Mød Risibo, den revolutionerende ejdrevne CRM, der gør 90% af arbejdet for dig. Sådan fungerer det. Du bidrager kun med 10% af din tid. Den ejdrevne virtuelle assistent håndterer de øvrige 90%. Sammen. Du får 100% funktionalitet og røg inden for 30 dage. Dine første 5%. Giv blot dine forretningsgrundlag, branche, mærkedetaljer, målmarked og mærkestemme. Egen gemmer det, opbygger automatisk dit hele CRM-miljø med de rigtige marketingstrategier fra dag 1. Din anden 5%. Bare gennemgå, anmod om justeringer og godkend, hvad egen anbefaler. Det er det. Opsæt din komplette lead og kunderejse på timer gennem enkle chat eller stemmesamtaler. Ingen CRM-professionelle nødvendige. Ingen træningsvideoer. Ingen kompleksitet. Og her er, hvor bureauer vinder stort. Risivo er en fuldt white-labelable SaaS-platform. Brand det som din CRM. Dit logo. Dine farver. Dit domæne. Onboard ubegrænsede kunder og skaler dit bureau uden teknologiske hovedpiner. Administrer flere kunder fra et enkelt master dashboard, mens hver kunde får deres egen brændede oplevelse. Det er som at have dit eget CRM-firma, uden at skulle bygge det fra bunden. Men Risivo er ikke kun smart, det er fyldt med banebrydende funktioner. Unified Conversations, e-mail, sms, WhatsApp, Messenger, telefonopkald, alt i et indbakke. Ejdrevet telefonopkaldsprogram, automatiseret intelligent opkald, der ved hvornår og hvem der skal ringes. Business accelerators, arbejdsgange og automatiseringer kørende 24. hjul. Smart kalender, optimeret aftale booking og påmindelser. Lead engine, fang, vurder og plejer automatisk. Marketing arsenal, lancer kampagner, der faktisk konverterer. Media Vault, centraliseret aktiv styring. Reputation guarding, overvåg og beskyt dit brand i realtid. Intelligent rapportering, ej-genererede indsigter uden analyseparalys. Plus dusinvis af andre funktioner at opdage, alle drevet af ej, alle designet til at arbejde for dig. Den bedste del. Du behøver ikke at lære noget. Kør den indledende opsætning med din AI-assistent, og den håndterer alt andet 24. juli uden stop. Ingen træning. Ingen vejledninger. Ingen frustration. Bare resultater. Det er som at have en CRM og marketingekspert kombineret siddende ved siden af dig for evigt. Risivo lanceres den 1. juni 2026. Tilmeld dig venteliste nu, 14 dages gratis prøveperiode, 1 måneds beta-udgang og 50% rabat for altid. Investorer får adgang til vores private platform med finansiel data, pitch deck og prognoser. Risivo CRM. SaaS-platformen, der endelig arbejder lige så hårdt som du gør.